Men er der nogle gode vaner, som man kan bruge for at nå langt? Ja, altså der er noget, der tyder på, at ligesom når vi snakker talent, så skal du have et eller andet minimum af talent. For eksempel, hvis man siger basketball, så skal du, hvis du er 1,60 meter, så kommer du aldrig til at spille i NBA i USA, for du er ikke høj nok. I skak har man fundet ud af, at nogle af stormestrene i skak rent faktisk har en IQ, der er lavere end gennemsnittet. Ikke at de har en på 50, men de har en på 90 eller 100, så om du har en IQ på 100 eller 180, det har ingen afgørende indflydelse på din chance for at blive stormester i skak eller vinde en Nobelpris. Men du skal være klog nok, ligesom du skal være høj nok i basketball. Hvad skal man så være i ledelse? Hvad er et minimum af talent der? Og det tror jeg, det er 2 ting. Det er jo min konklusion på det. Det er, hvis du for det første ikke er ambitiøs, hvis du ikke har et drive, hvis du ikke vil forandre noget, hvis du ikke vil flytte ting, så bliver du aldrig en god leder. Dernæst, hvis du ikke interesserer dig for mennesker, jeg kan huske, Stine Bosse fra Tryg Vesta sagde, hvis du ikke har lyst til at røre ved mennesker på et psykisk plan, så bliver du aldrig en god leder. Du er sikkert en god administrator, men ikke en god leder. Og der er det vigtigt at huske en sætning, tror jeg. Jeg tror, det var Jens Moberg, der sagde det til mig. Han sagde, at man bliver udnævnt som chef, men man bliver valgt som leder. Det vil sige, at man kan reelt set godt være chef, uden at være leder. Nu her, når de danske soldater tager til Afghanistan og kæmper, så hørte jeg for nyligt, at den måde at dem der vælger reelt set, hvilke ledere der skal med, det er soldaterne. Fordi der er ikke nogen, der vil afsøge vejsidebomber i Afghanistan, men ledere man ikke stoler på. Så derfor spørger jeg tit ledere i erhvervssiden, hvis nu dine medarbejdere kunne vælge, vil de så vælge dig? Ja. det er jo ikke sikkert. Så man snakker om, at chefer reelt set kan fyre deres medarbejdere. Og det kan de også. Det er sikkert relevant nok at snakke om, hvordan man gør det bedst muligt nogle gange. Men vi burde måske også snakke om det modsatte, at medarbejdere reelt set fyrer deres ledere. Der er nok mange ledere rundt omkring, der er rundt og fyret, uden de selv er klar over det. Der er mange, der tænker over, at de skal få en vis balance mellem arbejde og privatliv. Ja. Kan man det? Eller som leder? Jamen, det er jo et godt spørgsmål, men det er jo et luksusproblem, at man overhovedet snakker om det. Det er jo kun en luksus, der er forbeholdt dem, der reelt set kan vælge mellem tid og penge. Men hvis du er rigtig god, så tror jeg heller ikke, du bliver leder ved bare at arbejde 37 timer om ugen. Jeg har sådan jeg skriver i min bog, jeg så det på forsiden af New York Times på et tidspunkt. De havde lavet en stor sektion omkring netop det her emne. Og overskriften på sektionen, det lød, kæmper du også med at få det hele til at gå op med balancen mellem arbejde og fritid? Glem det, men læs, hvordan du får et godt liv alligevel. Og spørgsmålet er, om man nogensinde når den tilstand af fuld balance. Jeg tror egentlig godt, man skal bare forstå balance som værende, at balance ikke er lidt af det hele. Det er ikke lidt af det og lidt af det og lidt af det. Balance kan godt være en vis ensidighed, bare man i sit hoved er afklaret med, at man vælger ting til og fra. Du siger også, at det bedste ledere, det viser sig i vanskelige tider. Hvorfor siger du det? Undskyld. At de bedste ledere, de bedste chefer, de viser sig i vanskelige tider, i nedgangstider og i vanskelige tider. Ja, men alle kan jo... der er jo mange gode ledere, der er i virksomheder, som nødvendigvis ikke klarer sig super, super godt på bundlinjen. Ligesom der kan være mange dårlige ledere, som skaber gode resultater. Der er nogle ting i det der, som ikke er inden for ens kontrol. Ligesom man kan spille en god kamp som et fodboldhold og tabe alligevel, så kan man spille en dårlig kamp og vinde. Så gode ledere performance, det er tit det man ser, når det er sådan, at der er modstand jo. Sådan er det jo i livet, at kan man lede under det, når der er storm herude, kan man så have ro herinde. Det tror jeg egentlig tit er testen på, om man er en god leder. Det er de situationer.